vil du også gøre ligesom 11.228 andre glade og tilfredse kunder. Støtte en dansk iværksættervirksomhed og støtte mig og min virksomhed som iværksætter. Det håber jeg virkelig. Det, som de 11.228 andre glade kunder de gør, det er, at de abonnerer på deres yndlingshårfjerningsprodukter. Det betyder altså, at som abonnent i Heavy Sugaring, der får du altid fast 10% rabat. Du får altid fri fragt, og så giver vi dig faktisk abonnementsgaver 3 gange om året. Den, de fleste abonnerer på, det er vores Roll-On Sugaring. Vores Roll-On Sugaring er fantastisk til hårfjerning på benene. Det kræver en engangsinvestering på 299 kr. Til varmeren. Men når du først har investeret i den, så har du den altså også de næste mange år. Den sætter du i stikkontakten, kommer din Roll-On Sugaring ned i, og så er den altså klar til brug efter ca. 20 minutter. Så er du hårfri i godt 4 uger ad gangen. Så det optimale, det er at få den her tilsendt hver 4. uge. Så opnår du altså det bedste sommerresultat overhovedet. Det er ikke den eneste vare, du kan abonnere på. Du kan sådan set abonnere på alle vores produkter. Rigtig mange får også tilsendt vores 600 gram sugaring, som er fantastisk til intim hårfjerning, hårfjerning i ansigtet og hårfjerning i armhulerne. Sådan en stor bøtte som denne her, den holder altså imellem 2 og 3 måneder, hvis du bruger den effektivt til de her hårfjerningsområder. Jamen, så sætter du bare den på levering til hver anden eller hver tredje måned, som det passer lige præcis dig bedst. Hvis du nu opdager, at du har brug for den hyppigere, eller du får den alt for ofte, jamen så går du bare nemt ind på dit login og ændrer dine leveringsbetingelser eller din abonnementsperiode. Vi binder dig ikke til noget som helst, så du kan til hver en tid stoppe det, hvis det her det bare ikke lige var noget for dig alligevel. Det håber jeg virkelig, at du kan se fordelene i, ligesom alle de andre. Og så glæder jeg mig bare til, at vi skal handles ved.